Hej. Du kender det måske godt, det der med, at der er alt for meget knald på, og du har sådan en indre uro i din krop. Og det kan godt være lidt irriterende. En måde at komme af med den der uro på, det kunne være, at du tager en dyb vejrtrækning, og mens du gør det, så tænker du, at du trækker ro ind i din krop. Så prøv at forestille dig, at du tager en dyb vejrtrækning, og når du gør det, så tænker du, at du trækker ro med ind i den her vejrtrækning. Og når du så puster ud stille og roligt, så puster du det ud, der generer dig, eller den uro, du har i kroppen. Nogle gange så ved vi jo ikke, hvorfor vi har den her uro i kroppen, og andre gange så ved vi det godt. Så opgaven går på, tag en dyb vejrtrækning, hvor du forestiller dig, at du trækker ro og fred ind i din krop. Holder hvert øjeblik, og når du puster ud, så forestiller du, at du puster den indre uro ud i atmosfæren. Og det gør du et par gange. Stille og roligt, men det er vigtigt, at du giver dig tid. Så en dyb vejrtrækning, hvor du trækker ro og fred ind, og puster det ud, der generer dig. Jeg håber, det giver mening. Det er en rigtig god oplevelse. Ja, en oplevelse. Det er en rigtig god øvelse, og du kan jo gøre det hvor som helst, og det tager jo ingen tid. Så jeg håber, det giver mening, ellers så skriver du bare ned under.